Jeg synes, man skal gå med i et kostnetværk, fordi man opnår et rigtig godt netværk, som der ligesom definerer den forskning, man selv laver. Så hvis man finder et kostnetværk, som har det formål, som man selv er interesseret i at fremme, jamen, så er det helt ideelt for ens udvikling, men også for at skabe det netværk, der sandsynliggør, at man kan indgå i forskningssamarbejder med folk, man ikke nødvendigvis har mødt tidligere. Fordelen ved et kostnetværk sammenlignet med andre, altså det er, at der er en struktur for det. Der er nogle penge til at organisere møder, til at organisere kurser på tværs af landegrænser. Og så møder man nogle forskergrupper, som man tit ikke møder til de store konferencer. If I want to summarize it, you gain by joining the cost network. You is one of the best way for you to expand your research networks with the peers or other scientists within your field. Deltagelsen i det her cost netværk har betydet meget for min forskerkarriere.